Socialdemokratiet står i spidsen for Region Hovedstaden. Danmark skal trygt igennem usikre tider. Hvordan sætter partiet socialdemokratiske aftryk i en brydningstid? Sammen skaber vi en hovedstad, som gør resten af verden grøn af misundelse. Sundhedsvæsenet er kronisk presset. Kampen er hård om uddannede medarbejdere. Ventelister til operationer er konstant i mediernes fokus. Vi mangler personale. Vi mangler i den grad de kompetencer, som vi tilbyder. I en podcastserie sætter Netavisen Pio spot på udfordringer og muligheder i Region Hovedstaden. Hvor at vi kæmper for lige adgang til sundhedsvæsenet, og hvor du mødes med respekt og omsorg, når du engang har betalt din skat. Vi taler med socialdemokratiske politikere i Regionsrådet. Hvad gør de, og hvad er løsningerne? Velkommen til A-holdet med Nikolaj Kampmann og Kim Rockhill. Mit navn det er Niels Jespersen, og jeg er vært på Netavisen Pio og denne podcast. Og dagens emne det er den kollektive trafik. Den fravælges, den bliver dyrere, trafikstøjen den stiger, og det samme det gør køerne ved byens indfaldsveje. Og det har jeg to socialdemokrater i studiet med mig i dag, som vil fortælle om, hvad man har tænkt sig at gøre i Region Hovedstaden blandt socialdemokrater for det. Og den ene, der kan få lov at præsentere sig selv, det er dig, Kim Rockhill. Kan du præsentere dig selv for lytterne? Det kan du tro, jeg kan. Jeg hedder Kim Rockhill, og kommer fra Skibby, helt ude i det yderste af vores hovedstadsregion. Det er ude, hvor der er langt imellem husene, og også langt imellem busserne. Jeg har 33 års erfaring fra det kommunale arbejde, og så har jeg været med i godt 5 år i Region Hovedstaden. Lige nu er jeg med i trafik- og regional udviklingsudvalget, og jeg er også med i Miljø- og Klimaudvalget. Det var jeg også i forrige periode, hvor jeg var formand. Og Nikolaj, du er jo på en eller anden måde næsten lidt min chef, fordi du sidder faktisk i bestyrelsen for Netavisen Pio. Men for dem af vores lyttere, som mest kender dig fra arbejdet i Regionsrådet, kan du prøve at præsentere dig selv der? Ja, det kan jeg. I modsætning til Kim, så er jeg grøn her, for jeg er i min første valgperiode. Jeg kommer fra Hvidovre og valgt for omegnen og Vestegnen. Har en fortid som redaktør på forskellige medier i fagbevægelsen. I Regionsrådet sidder jeg ligesom Kim i udvalget fra trafik og regional udvikling og har med uddannelse at gøre, og også formand for noget, der hedder Gymnasiesamarbejde Vest. Ja. Og Region Hovedstaden, ja, den står jo faktisk over for at skulle spare på den kollektive trafik, og det tror jeg, at mange af vores lyttere var af nok. Ikke så få af dem er socialdemokrater. Godt kan undre sig lidt over i en situation, hvor der flytter flere og flere mennesker til Region Hovedstaden. Økonomien, den går fremragende. Folk har job, så de skal frem og tilbage og hente børn og det slige. Hvordan kan det være, at det hænger sådan sammen, og hvad gør man blandt socialdemokrater i Region Hovedstaden for at håndtere det? Altså, jeg tror, det er vigtigt at vide, hvordan økonomien i en region der er strikket sammen. Det er jo sådan, så den bliver tildelt en gang om året ved en forhandling med finansministeren og statsministeren og alle de andre inde på Christiansborg. Og så bliver der tildelt en pose penge til hele vores sundhedsområde, og der bliver tildelt en pose penge til det, som vi kalder regional udviklingsområdet. Og herunder hører trafikken, og det, der er sket nu, det er jo, at der er kommet lidt flere penge på til vores sundhedsområde, ikke så mange, som vi godt kunne have tænkt os. Det er stadigvæk presset, men når man så sidder i de forhandlinger, så bliver de sidste 10%, som er af budgettet til regional udvikling, de bliver tit nedprioriteret. Og det, der sker nu, det er jo, at priserne på diesel og brændstof i øvrigt er vokset, og det betyder, at vi skal finde pengene inden for eget område, og det betyder, at vi er nødt til at spare. Og det er jo en rigtig grim situation, vi er i, fordi vi vil jo i virkeligheden allerhelst det modsatte, nemlig prøve at øge den kollektive trafik og gøre endnu flere passagerer glade for at bruge vores kollektive køremuligheder. Og det der også er udfordring ud over de ting, som Kim nævner, det er desværre, at vi kan over de senere år simpelthen se, at passagertallet i vores busser falder. Og man kan sige, at under corona, så tilskrev vi det nok det, fordi vi bad jo sådan set folk om at blive hjemme. Men nu her, hvor corona heldigvis er overstået, og vi havde en forhåbning om, at folk ville vende tilbage til busserne, så kan vi se, at det er ikke helt tilfældet. Så det er også noget, der presser økonomien, fordi vi ikke får de indtægter fra busserne, som vi havde budgetteret med, og derfor står vi med en akut udfordring i forhold til at få penge til at passe i det kommende budget 2024. Noget jeg oplever, når jeg snakker med folk, som er yngre end os tre, der sidder her i studiet, det er en oplevelse af, at Socialdemokratiet de ikke altid er helt så grønne, som de gerne vil give indtryk af. Og det skyldes måske sager som det her, at vi har en socialdemokratisk, måske ikke regering, men i hvert fald deltagelse og en socialdemokratisk statsminister. Vi har en klimalov. Der er masser af ambitioner på alle hylderne. Vi har 4 ud af 5 regioner, som er socialdemokratiske. Og alligevel så ser man det her, altså, at der bliver sparet på den kollektive trafik, som jo
altså, er noget af det, der virkelig for alvor batter, hvis man skal have gjort noget ved CO2-udslippet, nemlig få flyttet trafikanter fra bilerne over i busserne. Kan I forstå den kritik, som nogle måske yngre venstreorienterede mennesker, de kommer med imod Socialdemokratiet? Jamen, jeg har helt forståelse for det, fordi det virker jo bagvendt, lidt Molbo-agtigt, at vi opfører os på den måde. Men det er jo, fordi vi har prioriteret nogle andre steder, og jeg tror, vi skal prøve at brede trafikpolitikken ud til at være andet end bare at komme fra A til B. Det er også klimapolitik, det er også miljøpolitik, det er også sundhedspolitik. Og jeg tror, vi er nødt til at se det her i en langt større helhed, og se, hvilken del af den her opgave, af den kollektive trafik, som med til at løse. Altså, du nævnte i din indledning trængsel og kø på vejene og så videre. Det er jo en af tingene, men det er jo også noget med støj, det er jo også noget med stress til de borgere, som hver dag skal pendle i deres egne biler, fordi den kollektive trafik ikke fungerer optimalt. Så der skal et ordentligt boost til af økonomi, for at vi får det her til at virke, for at vi får flyttet nogle af de private biler ud af byen og ud på parkeringspladserne uden for byen. Ja. Altså man må også kigge på den konkrete adfærd, der rent faktisk vælges, og der må vi bare sige, at danskerne, og herunder også dem, der bor i Region Hovedstaden, de er faktisk ret glade for deres biler. Og vi ser jo flere og flere husstande, hvor at man har 2 biler, og måske også de unge, når de er fyldt 17-18 år, får lov til at køre i en bil frem og tilbage. Så på den ene side, så er det rigtigt, at sikkert også, at en generation har nogle meget fine, gode ambitioner i forhold til, at vi skal være grønne. Men i praksis er der altså stadigvæk mange, som stadigvæk vælger at tage deres bil, uagtet at vi har nogle af de her trængselsudfordringer, og vi har også egentlig haft høje benzinpriser. Så der er også et paradoks der, og så skal vi også lige sige, at der er jo nogle udfordringer herinde i byen, hvor man sådan set er meget godt dækket med metro for eksempel, og så nogle andre udfordringer ude, netop hvor Kim kommer fra, hvor at bare det at have en bus kørende er en god ting, men hvor at der jo selvfølgelig er mange færre mennesker. Det vil sige, at der er lidt nogle forskellige udfordringer i forhold til trængsel. Det er måske det samme i Frederikssund, som det er her i Indre By. Så det er også, der skal lidt forskellige løsninger til, tror jeg, men det kan vi måske komme videre med. Kim, du nævner det her med trafikstøj og stress, og det synes jeg er en interessant vinkel at tage op, for det synes jeg ikke får den opmærksomhed, der egentlig sådan, skal gives til det, at altså, det er jo virkelig meget spildtid, altså både at sidde i kø, men sådan set også at skulle bruge en stor del af ens arbejdsdag på at manøvrere de her par tons metal igennem trafikken. Synes du, at der er fokus nok på nogle af de her negative eksternaliteter, som der er ved privatbilismen? Nej, altså det som Nikolaj lige har været inde omkring, altså jeg har jo oplevet det her med coronatiden, at vi blev opfordret til at lade den kollektive trafik vælge den fra og selv prøve at komme frem til vores arbejdsplads, uden at skulle sidde sammen med andre mennesker i den samme coupé eller i den samme bus. Og det har i hvert fald ude hos os betydet, at der er blevet anskaffet langt flere biler per husstand, end det, der har været før. Og så er der jo sket det, nu har vi investeret i bilen, nu står den herude, og jamen, så kan vi lige så godt tage den, når nu det er alligevel. Og det betyder jo bare, at det bliver en negativ spiral, vi har fået skabt os. Og hvordan man vender det helt præcis, det ved jeg ikke. Det tror jeg, vi skal have nogle psykologer og nogle andre adfærdsforskere til at hjælpe os med. Men det var måske også nogle gange de redskaber, vi burde tage i brug, i stedet for bare at se på det i forhold til billetpriser og komme fra A til B. Så jeg synes, det er langt mere kompliceret, end det, vi har fået gjort det til. Altså, når jeg ser over tid, de 40 år, godt og vel, jeg har boet derude, hvor jeg bor nu, så er der altså sket en ændring i folks transportmønster, væsentlig ændring i folks transportmønster. Det har vi ikke formået at tage højde for. Ja, så introducerer jeg lige sådan et lidt kedeligt begreb, men der ligger noget vigtigt bag, nemlig en mobilitetsredegørelse. Og i det ord ligger der rent faktisk, at både vi i Region Hovedstaden, men også kommunerne i hele regionen faktisk i øjeblikket samarbejder om og kommer til næste år med en vurdering af, hvad skal der rent faktisk til i forhold til det antal borgere, vi er, og vi er blevet flere og flere, i forhold til den kollektive trafik. Og udover vi i Region Hovedstaden og kommunerne, så skal vi altså også have vores kære stat og Folketinget på banen, fordi for 2 år siden lavede de jo en infrastrukturplan, som det hedder, hvor de blandt andet afsatte 3 milliarder kroner til bekæmpelse af trafikstøj, som du var lige inde på, Niels.
Og jeg kommer et sted, hvor Hvidovre, hvor at trafikstøjen er meget voldsom omkring Amagermotorvejen, og hvor at temaet er det, at det kæmper kommunen så for på sin egen vis, men det gør man altså også op i Gladsaxe, det gør man i Gentofte, det gør man en række omegnskommuner, som gerne vil have dæmpet trafikstøjen. Og der tror jeg sådan set ikke, at de afsatte midler fra staten er nok bare til at håndtere det problem alene. Så det er et meget godt eksempel på, at hvis ikke de her 3 instanser, stat, kommune og region, samarbejder om de udfordringer, der er, så bliver det sådan nogle lidt halve kvarte løsninger, som mange bliver lidt utilfredse med. Noget, som jeg tror også holder folk fra at benytte sig af kollektiv trafik, det er, at det er måske lidt de blødere ting ved det, men når jeg i hvert fald har taget metroen, og det er selvfølgelig, når jeg har taget den, så er det fordi, det regnede, så har alle taget metroen, og det vil jeg godt, så er der et selection bias der, men der er jo 80 grader dernede, og den er fuldstændig stopfyldt, og når jeg tager S-togene, jeg synes ofte, at de er beskidte, og der er folk, der opfører sig åndssvagt i dem, og det samme sker sådan set i busserne og sådan nogle ting, at den følelse af at sidde i sin egen bil, altså med alt det stress, der er, den kan faktisk nogle gange være mindre stressende for folk, end at skulle begå sig i kollektive transportmidler, hvor man så bliver konfronteret med sine medborgere, hvor blandt andet også nogle enkelte af dem ikke er sindssygt gode til at opføre sig ordentligt i det sådan fælles rum. Er det noget, man tænker på som en, der planlægger trafik, at det også er med til at holde borgere fra at benytte sig af kollektiv trafik? Jamen, jeg håber, at vores Movia, som jo er vores fælles entreprenør på det her område, har det med i deres overvejelser, hver gang de laver noget på den kollektive trafik. Altså, vi har jo i S-togene fået nogle stille kupéer. Det kunne godt være, at de skulle være lidt større, så der kunne være flere stille mennesker samlet i det samme rum. Dem, der gerne vil have lov at trække sig lidt tilbage og sidde lidt for sig selv. Så jeg tænker, der er taget tiltag i den retning, men det kan godt være, som du siger, at der skal tages endnu flere. Og jeg tror lige præcis, metroen er en udfordring, ikke? Fordi den er hurtigt ind og hurtigt ud butik og rigtig mange ståpladser, og det er rigtig vanskeligt at være med, hvis man er lidt klaustrofobisk i forhold til at være sammen med mange andre mennesker. Ja, altså i foråret, der kom et såkaldt opgaveudvalg med 6 gode anbefalinger til os i Region Hovedstaden. Og et opgaveudvalg, det er altså et udvalg, hvor der både sidder borgere, der sidder folk fra regionen, og så sidder der også folk fra kommunerne, og forholder sig til, hvordan bliver den kollektive trafik bedre. Og en af de punkter, som de adresserede, det er faktisk lidt det, som du er inde på, Niels, det er nemlig det her med, er der nogle ordentlige faciliteter i den kollektive trafik, altså sådan som det rent faktisk er behageligt at bruge det, og det gælder for også selve stationerne, også at der er tryghed på stationerne. Så vil man meget gerne have et simpelt billetsystem. For mange så synes det er ret kompliceret, når man ligesom rejser på tværs i regionen, hvordan billetsystemet er skruet sammen. Man vil gerne have gode forbindelser på tværs, og så vil man også have en meget god konkret information på stationen i forhold til, hvornår går mit tog, hvornår går min bus, og hvad er der af tilhørende forbindelser for min rejse. Det var sådan set nogle meget gode, solide anbefalinger, som jeg tror, at vi alle sammen var glade for. Og derfor ligger det lidt som en sådan slags katalog til os politikere, uanset om vi er socialdemokrater eller vi er noget andet, om egentlig bare at sætte i gang, når vi ellers har mulighederne for det. Og det er jo sådan en anden grund til, at det er så forbandet ærgerligt, at det vi først skal nu, det er rent faktisk at spare lidt, i stedet for at sætte strøm til nogle af de her gode anbefalinger for det her udvalg. Og det her med at spare på den kollektive trafik og dermed sætte billetpriserne op, altså dem, det kommer til at ramme, jamen det er jo måske ofte nogle af Socialdemokratiets kernevælgere. Altså det kan være pensionister, det kan være folk uden for arbejdsmarkedet, det kan være nogen, der lider hårdt under inflationen, som ikke har en arbejdsgiver, de kan gå hen og få sig en god overenskomst og en lønforhøjelse til. Hvad er budskabet til de mennesker, som jo får begrænset deres mulighed for at komme rundt og nyde alle de gode ting, som vores hovedstadsregion alligevel byder på? Altså, mit umiddelbare er, jamen med blive politisk aktiv, bland jer i debatten, prøv at påvirke de steder, hvor man kan komme til det. Altså, det er jo sådan, jeg selv for mange, mange år siden startede i politik. Det var jo, fordi jeg synes, der var nogle retfærdigheder, der skulle gøres noget ved. Og så er jeg så blevet hængende og taget mig en masse andet på, end lige det der, jeg brændte for dengang jeg startede. Men det er vel den måde, man skal gøre det på i et demokratisk samfund, tænker jeg. Jeg er enig. Altså som socialdemokrat, så synes jeg jo, det er vigtigt, når vi snakker kollektiv trafik, at vi skal arbejde for, at den skal blive billigere og bedre, i stedet for, som lidt af tendensen i øjeblikket, desværre den bliver dyrere, og der bliver lidt mindre af den. Så på den måde er vi lidt et ærgerligt sted.
Når det er sagt, så må vi også bare sige, nu så jeg en undersøgelse, som vi udvalget fik her for et stykke tid siden, hvor man ligesom spurgte ind til europæernes tilfredshed med deres kollektiv trafik. Og der ligger vi faktisk egentlig udmærket i Danmark, selvom der tit er meget brok og meget berettiget brok også over det. Men faktisk tilfredshed med den kollektive trafik i andre lande er faktisk lavere, end den er i Danmark. Men priserne og regularitet, altså man kan stole på, at afgangen rent faktisk går, når man forventer, at toget og bussen går. Det er 2 meget, meget vigtige parametre. Og nu ved jeg ikke, om vi kommer ind på at tale med Movia, men Movia er jo en helt afgørende faktor her, fordi at det er jo det trafikselskab, som sammen med kommunerne og regionerne faktisk jo er dem, der sørger for busdriften i vores region. Men det må du gerne komme ind på, for det tror jeg ikke nødvendigvis står fuldstændig tindrende klart for alle vores lyttere, hvordan at det er organiseret det her. Nej, men det er jo sådan set Movia, der står for at hyre busselskaber ind, som så rent faktisk kører busserne på tværs, både i Region Hovedstaden, men også i Region Sjælland og ind og ud af vores kommuner. Og det vil sige, hvis man for eksempel synes, at ens bus ikke kommer til tiden, eller kommer for sent, eller noget andet, så er det jo først og fremmest Movia, man skal rette henvendelse til. Det er ikke for at frelægge os noget ansvar som politikere, men det er jo ligesom dem, der er bestillere, og det er der, hvor at Region Hovedstaden betaler penge ind for rent faktisk at sørge for, at busserne kører, og at de kører til tiden. Og det er også dem, der kommer i en situation som nu, og peger på forskellige ting, man kan gøre for at mindske omkostningerne med de forringelser, det som måtte medføre. Så det er vigtigt at forstå, at Movia er en helt central aktør i vores kollektivtrafik. I lytter til A-holdet denne gang med Nikolaj Kampmann og Kim Rockhill, og emnet det er den kollektive trafik i Region Hovedstaden. Her i København by, der er Enhedslisten imod metroen. Det er måske lidt paradoksalt for nogen, men deres argumentation går på, at metroen sådan set ikke flytter bilister over i den kollektive trafik, den flytter cyklister over i den kollektive trafik. Altså hvis du ikke havde en metro, så ville folk cykle i stedet for. Og det er måske især et metrospørgsmål, fordi det er Indre København, men argumentationen kan jo godt foldes ud til at gælde trafik i hele regionen. Altså hvad siger I til det her med, at det faktisk måske især er cyklister, som man flytter over i den kollektive trafik, og ikke de her bilister, som man egentlig gerne vil have, fordi det er jo det, der er det bedste for klimaet? Ja, det synes jeg måske er en lille smule fortænkt. Altså, omkring cyklisme, så tror jeg, vi er enige også med Enhedslisten om, at det er helt klart noget, vi skal satse på, og det har vi sådan set også gjort i Region Hovedstaden, hvor at vi sådan set har bevilget flere penge til de her supercykelstier, som herinde i København er en stor succes, og jeg er selv en flittig bruger af nogle af dem. Jeg tror, en udvidelse af metroen, det handler vel først og fremmest, som jeg forstår det, i forbindelse med udviklingen af Lynetteholmen, som Enhedslisten er meget imod. Så jeg er ikke klar over, om Enhedslisten sådan specielt skulle være mod metroen, faktisk. Det har jeg ikke rigtig hørt dem tale om. Det er sådan, når vi snakker om København, og for så at vende tilbage til det omkring trængsel, som jeg synes er meget interessant, nu kommer jeg så fra omegnen, det er jo rent faktisk, at man kunne udbygge metroen ud til omegnen, altså ud til Hvidovre, ud til Rødovre, hvor at vi også kan se stadig større trafikale udfordringer. Og det her er der sågar selv hørt de konservative tale positivt om. Så det tror jeg måske bliver et større fokusområde rent faktisk at udbrede metroen, og herunder også få den ud til Hvidovre Hospital, som er et nøglehospital, fordi det er så stort, men også det hospital, hvor folk fra Amager skal til. Og der er det kollektive trafiktilbud virkelig, virkelig dårligt, desværre, som det er i dag. Så det tror jeg, der er rigtig mange i hovedstadsområdet, der vil have gavn af, hvis det blev bedre. Stigende trængsel i form af, at borgerne de køber flere biler, og de køber større biler, og de bruger deres biler mere. Det er ikke noget, kun København døjer med. Det er faktisk et problem for samtlige storbyer i hele den vestlige verden. Og især storbyer som København, der har et middelaldercentrum med et vejnet, der nogle gange er dimensioneret måske i højere grad til hestevognskørsel, end det er til biler. Jeg ved jo, I rejser også lidt rundt og kigger på trafikløsninger i andre byer. Kan I fremhæve en by, som I er særlig inspireret af, som I synes er kommet længst med at håndtere de her udfordringer? Altså, jeg har både været i Paris og i London og nyt meget at køre med deres metrosystemer. Altså, jeg synes, vores system måske ikke er helt så optimalt, som det kunne have været. Altså, jeg havde nærmere forestillet mig, som man gør der,
Nemlig, man kører med en linje, så står man af, og så går man over og skifter til en ny linje, og så kører man med den. Altså, vi har sådan en tradition for, at man skal kunne køre nærmest helt hjemmefra, og helt til slutstationen på den samme linje, uden at skal lave nogen skift undervejs. Og der tror jeg, vi har vendet os til, og givet os selv lidt en dårlig vane, at det er den måde, vi transporterer os rundt. Altså, jeg havde bedre set, at vi havde haft måske en S-togsring, hvor man fra Frederikssund, hvor jeg kommer fra, kørte ind til, hoppet af og gik over og tog ringen rundt, og så tog ud af den finger, som man nu måtte have behov for. Så jeg tænker i hvert fald, at der er nogle store byer, både Paris og London, som jeg har prøvet, som er længere fremme, eller har valgt en anden måde at gøre det på, end vi har gjort. Men det der problem er nu, at det er rigtig svært at lave om på, fordi vi er nået så langt i den proces med, hvordan vores centrale bynet er bygget op, både på metro og på S-tog. Nu har jeg ikke selv været der med min kollega Brian Højer, som også er medlem af regionsrådet for partiet, har været i Haag og nogle byer i Holland, hvor han fortæller, at der kan man simpelthen ikke komme i indre by rigtigt med sine biler, men til gengæld er der et meget veludviklet, cykeltilbud, så du kan ligesom stille din bil lige uden for byen, og så kan du enten cykle derind, eller du kan tage et S-tog eller en letbanetog ind til bycentrum. Og det kunne jeg godt forestille mig var noget også kommer til at ske i København. Ligesom det store dyr i åbenbaringen, nemlig road pricing, altså afgifter for rent faktisk at køre på vejene. Betalingsring. Ja, at den kommer tilbage i en anden form, fordi trængselsproblemerne, det tror jeg også, hvis man talte med københavnske trafikpolitikere, så vil de sige, altså de er jo kommet for at blive. Og hvis man er så glad for at køre sin bil, hvornår bliver spørgsmålet ligesom for andre byer i verden også, at så må man altså betale nogle penge for at køre ind og ud. Men i stedet for ligesom at bare trække det ned over hovedet på folk, som nok var det, der var problemet i 2012 med den tidligere SR-SF-regering, det var det, der skete der, så synes jeg egentlig, man skal lægge op til en bredere diskussion blandt folk og forskellige borgergrupper om, hvordan ser I det her problem, fordi hvis vi gerne vil være så mange, og stadig gerne vil køre biler, hvad er så den rigtige løsning? Altså, det synes jeg sådan set godt, man kan have en fin folkelig diskussion om. Jeg synes, det er rasende spændende, det her, der sker med udviklingen af AI, og jeg har selv et abonnement på ChatGPT, som jeg bruger til at læse korrektur, og også komme med forslag til nogle af mine lederartikler engang, så det kan være, at der kommer en Niels Jespersen-bot, der kan erstatte mig. Det kunne være festligt. Men, det tror jeg ikke, nej, ikke nødvendigvis. Men noget, jeg bemærkede, var, at Tesla har jo døjet meget med de her selvkørende biler for dem til at fungere. Og nu er man gået væk fra at programmere dem og prøve at ligesom have en algoritme for hver eneste vejskilt og situation, der kan opstå, til i stedet for at lade AI sådan set køre dem, bare kigge på en masse dashcams fra andre bilister, og så overtage det. Og det ser faktisk ganske lovende ud, og det er jo sådan set bare et eksempel på, at teknologien, altså også udviklingen af batteridrevne biler, som også burde kunne formindske mange biler, gøre det nemmere, og måske altså med selvkørende, at vi ikke behøver egen bil alle sammen, at vi kan bestille en bil på vores telefon som en pizza, og så kører den også rundt, som vi vil. Altså, der er mange perspektiver, som jo kan ændre, kan man sige, vores byliv radikalt inden for måske 10-20 år. Og jeg tænker, I følger nok endnu mere med i sådan den teknologiske udvikling på trafikområdet, end jeg gør. Hvad tænker I er perspektiverne for Københavns udvikling på det område? Ja. Eller Region Hovedstadens? Altså, jeg drømmer jo om, at vi i virkeligheden alle sammen tog offentlig transport eller cykel, når vi bevæger os rundt. At vi uanset om det er en relativt emissionsfri elbil, der kører rundt ind i byen, så et eller andet sted, så hjælper den på eller den provokerer jo ind i trængslen, den provokerer jo også ind i at vi kommer ud for nogle trafikuheld og alt muligt andet. Altså, så jeg synes, det ville være rigtig dejligt, hvis man kunne få en bilfri bycentrum i København. Også som du selv sagde før, den er dimensioneret til hestevogn og gående trafik. Og vi skal ikke ret mange generationer tilbage, før end at altså mine bedsteforældre, der var ikke nogen af dem, der havde det eneste motoriserede køretøj, hverken knallert eller bil eller noget som helst. Det var cykel, eller det var sporvogn. Og det vil være forkert at tro, at vi kan komme tilbage til det. Men et eller andet sted, så var der alligevel noget fornuft i, at vi brugte den kollektive og cyklerne noget mere. Udfordringen er jo også, ligesom, hvor skal trafikken rent faktisk ske? Altså nu fortalte jeg selv før om støjgener ude i Hvidovre, men det der jo ligesom er svaret i øjeblikket, det er sådan set bare egentlig at udvide motorvejen. Og nu får vi en Femernforbindelse, som åbner i 2029, hvor du skal drøne direkte til Tyskland meget hurtigt, og så op gennem Danmark og så ind i Sverige. Så der vil jo stadigvæk være, også i årene, der kommer, et meget stort pres på at komme hurtigt frem og tilbage på i hvert fald vores store hovedveje.
så er jeg fuldstændig enig i, at det ville være dejligt, hvis vi kunne have et bycentrum, som var mere eller mindre bilfrit faktisk. Og også gerne, når du nævner det her med smart intelligens, altså potentielt set førerløse biler og busser. Jeg tror, at vi skal en del år ud, fordi at der er jo det element, der hedder sikkerhed, og hvornår tør du rent faktisk sætte dig ind i en bus, for eksempel, uden at der er en chauffør. Jeg tør ikke sige det, men du skal i hvert fald nok være ret sikker på, hvordan du har reguleret trafikken, før at tilstrækkeligt mange vil sige, jamen, så sætter mig ind i sådan et motorkøretøj. Men jeg tror, det kommer, men i dag vil jeg nok gætte mere på 20 end 10 år, men det kan være at tage fejl. Jeg synes, som en, der stemmer på Socialdemokratiet, at der godt kan være et dilemma med trafikpolitikken her i hovedstaden, fordi at jeg er jo selv en af de her irriterende journalister, som forhåbentlig snart kan erstattes af ChatGPT. Og det betyder jo også, at jeg kan jo cykle på arbejde. Altså, jeg er en del af den her københavnske middelklasse, som også har råd til, måske kan man sige, at prioritere grønne løsninger i højere grad, end en håndværker har, eller en person, der måske har 10-20 kilometer på arbejde, som skal hente børn, som skal det ene og det andet. Og jeg synes jo, mange af de her mennesker, der går på arbejde og ikke tjener de højeste lønninger, som har brug for deres bil for at få dagligdagen til at hænge sammen, det er jo nogen, som jeg mener, Socialdemokratiet skal repræsentere, og så kan venstrefløjen tage sig af, kan man sige, middelklassen og dem med deres på det tørre. Men samtidig så må man jo også bare konstatere, at altså, middelalderbyen og København bliver ikke større. Den er ikke dimensioneret til den trafik, som gør sig gældende. Hvordan tænker I, at man som socialdemokrat håndterer det her problem med, at man på den ene side gerne vil være der for nogle vælgere, som har brug for deres bil, som går på arbejde, som bidrager til at der er råd til at have journalister som mig gående frit rundt, samtidig med, at man også prioriterer klimaet og den grønne omstilling og støjgenerne og alt det andet? Ja, jeg synes jo, det er et problem for lige at starte et lidt andet sted end trafik, nemlig det, så kan du tale boligpriser, fordi grunden til, at det er blevet sådan, handler jo også lidt om, at priserne på almindelige boliger er jo blevet så høje, så mange af de her, almindelige lønmodtagere og håndværkere, som du fortæller om, Niels, de er jo tvunget til at flytte rundt omkring ud på Sjælland, og derfor kommer til at have ret langt ind i byen, hvis det er der, deres arbejde er. Så jeg synes ikke kun, det er isoleret set et trafikproblem. Som sagt, jeg er stor tilhænger af, at vi kigger ind på og se, om det skal blive dyrere, men det er klart, at det var også ligesom det, der var med til at stoppe tankerne om den såkaldte betalingsring, et dårligt navn, for 10 år siden, fordi det var lige præcis den her befolkningsgruppe, som man var jo bange for virkelig at komme i karambolage med. Så for mig at se, er der ikke noget problem i, som socialdemokrater til at sige, jamen skal der være en særlig form for fradrag for arbejdende folk, som kommer langt eller noget andet, så det bliver billigere for dem. Altså der kan være nogle særlige hensyn til forskellige befolkningsgrupper, du var lidt tidligere inde på, altså pensionister og folk under uddannelse og sådan nogle ting. Jeg har ikke noget problem med, at det bliver billigere for dem, der har mindst råd, og så nogle af os andre i den bedre stillede journalistklasse, eller hvad vi nu er, så må de kunne betale noget mere. Altså det har jeg sådan set åbent sind over for, hvis det skal være en del af løsningen i forhold til det her. Og jeg tror bestemt, at vi er nødt til at kigge på mange forskellige løsninger. Altså, der er ikke kun en snuptagsløsning på det her. Det, der er vores udfordring, det er jo, at vi tilbeder bilen så meget, som vi gør, ikke? Og falder virkelig på knæ for den. Altså, når vi snakker støjgener, og vi skal sætte støjvægge op, tænk på, hvilke andre fornuftige investeringer vi kunne have gjort i cykelstier, eller i hurtigruter for vores busdrift, for nogle af de penge, som vi nu bruger på at bekæmpe den svøbe, vi selv har været med til at skabe. Og det er jo et paradoks i virkeligheden, at vi har bragt os derhen. Ja, så vil ligesom omkring støj. Altså det, der virkelig batter noget i forhold til at få at håndtere støjudfordring, det er simpelthen, at farmen bliver sat ned. Altså i foråret var der en undersøgelse ude, som viste, at det kunne komme ret langt, hvis du satte farten ned fra 110 til 80 km omkring omegnen af København på motorvejene, og permanent, som man også gør nogle steder i København, ned til 40 km i timen. Det er det mest effektive, men det betyder selvfølgelig også, at trafikken går mere langsomt, og trængslen potentielt set bliver større på den måde. Så det er jo også et af de dilemmaer, der er. Vil folk så alligevel stadigvæk vælge en bil, velvidende, at det tager nu længere tid, end det gjorde før. Det synes jeg bliver spændende at følge i forhold til de her fartnedsættelser. Hvis vi skal være lidt grove og unuanceret, så kan vi jo sige, at de borgerlige partier i regionen, eller alle regioner, de mener sådan set, at det er umiddelbart noget, markedet skal løse det med, at folk må komme rundt. Det må de selv finde ud af. Hvis jeg som vælger i Region Hovedstaden, jeg prioriterer kollektiv trafik, jeg synes, det er vigtigt. Hvorfor skal jeg stemme på Socialdemokratiet og ikke placere min stemme længere ude mod venstre? Fordi det er jo partierne til længere ude mod venstrefløjen. Det er jo nok dem, der larmer mest omkring kollektiv trafik.
Jamen, det skal du, fordi at Socialdemokratiet er dem, der ligesom står for en balance ud for nogle af de dilemmaer, vi taler om her, nemlig at det for almindelige hårdt arbejdende lønmodtagere stadigvæk skal være muligt at komme frem og tilbage fra sit arbejde. Samtidig med, at vi jo gør, hvad vi kan for at også sikre et godt kollektivt trafiktilbud. Og nu har vi slet ikke overhovedet talt om letbanen, for eksempel, som åbner i 2025, men altså et godt kollektivt trafiktilbud i hele regionen. Og så har vi nogle udfordringer, det står vi jo ærligt ved, og det gør Socialdemokratiet altid, fordi vi tager et ansvar. Vi har nogle konkrete udfordringer i nogle områder af Nordsjælland især, hvor at, det er mere tyndt befolket, og hvor at, det kan være dyrt, og nogle gange være lidt problematisk at komme frem og tilbage. Men det ændrer ikke ved, at vi som socialdemokrater prøver at tage et ansvar for helheden og vedbliver med at støtte cyklisme og andre gode alternativer til bilen, og det vil vi blive ved med. Jamen, jeg vil bare sige, at det kan godt være, at vi har nogle partier, der synes, at privatbilisten og markedskræfterne selv skal løse det her. Men jeg tror, vi er nødt til at kigge på støj og trængsel og alle de andre ting, klimaudfordringen i det hele taget. Og, altså, vi kan ikke nøjes med bare at se på, at vi skal fragte frem og tilbage fra A til B. Vi er nødt til at se langt bredere på det her. Og det tænker jeg, det er i hvert fald noget af det, som jeg har taget mig for, som socialdemokrat at se. Vi skal have klimadebatten med ind i trafikdebatten. Vi skal have sundhedsdebatten med ind i trafikdebatten, for ellers kommer vi aldrig nogensinde ud af det her på en ordentlig måde. Her til allersidst har I så en anbefaling til vores lyttere, som måske interesserer sig for, hvad der foregår i regionsrådet, måske endda med et socialdemokratisk udgangspunkt, en kunstudstilling, en politisk aftale, de skulle holde øje med, en artikel, de burde læse, et eller andet, I vil sige til vores lyttere? Altså, jeg synes jo, at det emne, vi taler om her, og nu nævnte jeg før mobilitetsredegørelsen, som er forfærdelig kedelig, men det her bliver du faktisk meget klogere på, hvad det er for nogle udfordringer, og hvordan det rent faktisk går i hovedstadsområdet. Så hvis du virkelig er optaget af, hvad skal man sige, trafikale udfordringer i hovedstaden, så det bedste, jeg i en snæver stund kan pege på, så er det den såkaldte mobilitetsredegørelse for juni måned, som man kan finde blandt andet på Københavns Kommunes hjemmeside. Beklager, hvis jeg havde lidt mere tid, så skulle jeg nok komme på noget mere festligt sikkert. Jeg er sikker på, at man selv kan finde frem til noget mere festligt. Jeg skal i hvert fald skrive til dig, Nicolai Kammann. Ja. Jeg ved, du svarer på dine e-mails, og det tænker jeg også, du gør, Kim Rockhill. Tak til jer to for at deltage i det der afsnit af A-holdet. Mit navn, det var Niels Jespersen, og tak til jer lyttere, der har brugt jeres tid på os. Tak for i dag.